Okay. Der er zombie. Der er i Danmark. Okay. Den her, den skal sætte på sådan en accelerator. Jeg ramte ikke. En pøllezombie. Den der skal nok kunne holde i skak. Jeg skal sætte den her på acceleratoren. Der ligger acceleratoren. Ja. No. No. Det er løgn. Så Bjarne kommer efter mig. Ja, acceleratoren! Skynd dig! Strålen stoppede. Godt! Strålen er stoppet! Stand! Hej! Nej! Hvad? Kan du se, jeg slår af for den? Den er i gang. Nu er du bare en disco-mand. Nu er du en normal mand. Og det her, det var så klassefesten 2. Ej, jeg prøver bare. Det her, det er zombie attack. Nej, ja, så zombie attack 2. Zombie attack in Denmark 2. Jeg får en disco-vest. Ja! Se. Det var 4 år siden, det her sidste sket. Jeg får en pøl. Nej, jeg var blevet til en doktor. Ja. Så er doktoren. Hej, doktor. Smil lige til kameraet. Hvad skal du i der? Det her sted er så zombie attack in the mark. 2. Og det her, det bliver jo filmet lidt mere. Og hvis du ser etteren, så er den fandme dårlig. Jeg skal væk på zombierne. Etteren. Sig farvel! Ægte farvel. Farvel! Og farvel, mand! Farvel!